Kia ora. Velkommen. New Zealand er et fantastisk land med oplevelser i verdensklasse, alt mens den nordlige halvkugle kæmper mod vinter og kulde. New Zealand er et paradis for søfiskeri, og fra det alpine og til strandsøer er ørred den dominerende fisk. Polaroidbriller er uundværlige. Uden vil man kun se en brøkdel af ørerne. Så jeg medbringer altid to par ved vandet. Et par gule og et par lidt mørkere brune til de meget lyse dage. Eller hvis det ene par skulle gå i stykker eller blive tabt.
Det er typisk fødeaffærd ved bunden. Ørerne fokuserer nedad, og halen er i en skrå vinkel opad. Der tager den noget. Og her tager den en gang til. Mit valg vil være en lille uvægtet nymfe, som hænger lidt uden at gå i bund. En 9-fods fluestang i klasse 6 er betragtet som allround, og den klarer kast med tunge fluer og modvind. Fluehjulet skal være stabilt og rumme en flydende flueline og 100 meter bagline. Knækkede fluestænger hører med til dagligdagen, og minimum en reservestang er nødvendig. Mest praktisk er det at medbringe stænger, der som minimum er firedelte. Til strimefiskeri i store elve, søer og havet eller til kongelaksfiskeri anbefaler jeg en klasse 8.